Alle mennesker har en historie at fortælle. Og nogle af disse livshistorier kan du høre her i denne podcast, produceret af Christine Sølsten Engel Kofod. Velkommen til at lytte med. Vi er igen på besøg hos Bio Daniel Petersen i Hillerød, og vi er nået til tredje afsnit af Bio Daniels livshistorie. Mit navn er Christine Sølsten Engel Kofod. Bio, jeg skal lige høre, der var noget med, at din far havde et lidt specielt kaldenavn i sin by. Ja, min far blev kaldt Hellig Christian. Og det var jo, fordi man i Dengsø på min barn, og man førte også kaldt Cykel Christian, men det skyldes hans erhverv, han var cykelgrosserer. Men han blev kaldt Hellig Christian. Og det skyldes jo, at man i Nexø godt vidste, at far var hellig og var kristen. Og det skyldes faktisk noget mere, for det skyldes også af far. Ja, han bekendte det jo helt klart, og fik sagt nogle ting også til mennesker. Men det skyldes af, på det tidspunkt var der en sognepræst i kirken, som var nok, altså han var lidt menneskesky. Jeg tror faktisk, han var mærket af, at han havde været i Asien, i Østasien, under 2. verdenskrig. Og så blev han præst i Nexø, og var sådan lidt sky og fjern. Men folk vidste godt, at far han var hellig. Når nogen gamle skulle dø, eller andre skulle dø, så sendte man bud efter far. Og det blev simpelthen sådan, at altså, hjemme ved jeg jo ikke meget om det, andet end at så ringede telefonen, og far tog den, og så det øjeblik efter, så gik han ud og tog en jakke og hat på, og så tog han afsted, og så var han væk en times tid eller to. Og så kom han tilbage midt i, altså, det var travlt og alt muligt andet, og så kunne han sige, at ja, der var en, der havde det svært. Og far har faktisk aldrig fortalt mig om, hvad han sagde og hvem det var. Det ved jeg stort set ikke. Udover et tilfælde, og det er så mærkeligt at tænke på, for det var nogle mennesker, som ikke far ikke kendte dengang, men de havde en slægtning, der var kommet på alderdomshjemmet i Nexø, og han var gammel, og han var så faktisk gået over og faldt over i bevidstløshed. Altså det var på hans slutningen af hans liv. Og så det der far fortalte mig nemlig. Og derfor ved jeg det. Og så tog far derhen og skulle spørge, hvem han var. Far kendte ikke manden heller, men fik fat i en af dem, som var ansat. Hvor ligger han? Hvor bor han? Og han gik ind, og sygeplejersken der, eller plejeren, rystede. Han var, nu skal du vågne, for nu er der... Jensen, skulle du vågne, for der er kommet besøg til dig. Han vågnede overhovedet ikke. Han var helt væk og lå og sov meget tungt, altså i sådan en bevidstløs tilstand. Og så siger hun til far, ja, jeg har jo noget andet, jeg skal gøre, så du må selv prøve at se, hvad du vil gøre. Og far gør så det, han stiller sig hen til ham og kalder på ham, og slår ham lidt på kinden og prøver sådan at kalde på ham. Ingen reaktion, ingen overhovedet. Og han ligger bare der og sover. Og så siger far, ja, han havde jo altså sin forretning, så han kunne ikke blive ved med at være der. Og så siger han til ham, ved du hvad, jeg tror, jeg skal synge en sang for dig. Og så sang han, sang du herre Krist, min frelser æst, det der jeg håber egentlig, jeg tror på dig, og blives mig, alt med, og så videre, hele sangen, salmen. Og far står der og synger for ham, og så kommer han til det vers, der hedder, jeg være vil, o Jesus, mild, hvor du mig helst vil have. Jeg lukker ind i sjæl og sind, dig herre mild, med al din nådegave. Og da far begynder på det vers, begynder manden at synge med. Nå, men de synger så sammen, de to. Så siger far til ham, ved du hvad, jeg tror, vi skal det vers ingeren til. Så synger de det, begge to, det vers ingeren til. Og så synger far resten af sangen. Og så tager far derfra. Og så tager far derfra jo og opdager, at jeg kommer hjem. Og det fortæller han mig i den oplevelse. Og det var det sidste, den mand sagde på den jord. Jeg være vil, o Jesus, mild, hvor du mig helst vil have. Jeg lukker ind i sjæl og send dig, herre, mild med al din nådegave. Og det var nok, jeg vil sige, det er nok en god bøn, altså den sidste bøn, man kan bede her på jord. Og det var jo en stjernestund, og far kom hjem der og kunne ringe til familien og sige sådan og sådan. Og de, som var så bange for hans åndelige ståsted, pludselig så siger, at det kunne jo godt være, at de skulle møde ham igen alligevel, som de var så bange for. Men sådan har far, ved jeg, hjulpet utrolig mange i Nexø til at dø, simpelthen. Det har han. For han havde den evne til at gå ind og sætte sig ned og tale med dem, og så give dem et ord for Jesus. Og det,
Det brugte han, og derfor blev han kaldt Hellig Christian. Men det, jeg, til begynden med, da jeg var dreng, så synes jeg, at det var flabet og frækt at også kalde mig søn af Hellig Christian. Men efterhånden synes jeg, at det er en hædersbetegnelse. Tænker han far, som er Hellig Christian, det synes jeg, der var ganske imponerende. Men han vidste i hvert fald, at han var kristen, ja, og var kendt for det. Og det gjorde nok også, at de forventede at få god behandling i hans forretning, tænker jeg. Det må jo smitte af det også. Jeg skal fortælle dig en ting, som jeg også kommer til at tænke på, nu du siger det her, Christine. Altså far var på i Rønne på sygehuset. Altså, vi var ude at besøge en eller anden, som jeg ikke ved, hvad var. Jeg husker ikke, hvem det kan være, at være mor. Men så inden vi skulle tage hjem, så siger far, jeg skal lige besøge vores nabo. Og naboen hos os, han havde en stor bilforretning, eller ikke en stor, men han lavede biler, solgte biler og noget musikforretning. Han var også kørelærer. Og han havde så om lørdagen spillet badminton, om natten fået et hjertestop, og røg på ambulancen til hospitalet og blev reddet. Han ville far besøge. Og det var sådan en tre-sengsstue, som nu havde man dengang. Og far går ind på stuen, og jeg bliver stående hen ved døren. Og far går så hen til manden, der lå der, vores nabo, der lå i sengen. Og så jeg, at der var et par andre derhenne. De stod faktisk og røg. Ja, det er jo mærkeligt ting, men det gjorde man dengang. De stod og røg, havde smøger med, og humøret var højt. Og det var også nogle af fars kunder. Der var en elektriker, en installationsforretning. Og han solgte far også varer til nogle andre, og kørelæren købte også ting hos far. Når min far går hen, og så hilser han på dem hele vejen, og så gør han det, han vender sig rundt til kørelæren, der ligger i sengen. Og så siger han til ham, og det hører jeg jo. Han siger, ved du hvad, det er simpelthen godt, du er kommet igennem det her. Men du må også være klar over, når du så er kommet så tæt på det at dø, og kommer godt fra det, så den ekstra chance, Gud giver dig. Og jeg synes, det var så pinligt. Jeg vidste ikke, hvor jeg skulle krybe hen. Og så sagde far, god søndag til de der folk. Og jeg husker specielt ham, installatøren, der stod der. Han stod og smilede jo, for det gør man jo, når man siger god søndag, eller hvad man har sagt, for god weekend, eller et eller andet sådan noget. Men det var sådan en rigtig slut og smil der. Man kunne se, det var slet ikke stegt. De synes, far var. Men far var, det var vigtigt for far at få det sagt, end hvad der var fortalt ned på regnskabet. Ja. Det var simpelthen, det var det. Nå, men det var sådan det, jeg kom til at tænke på. Han har haft en meget stor frimodighed, og så har han haft en nådegave til at gå ind i det der, fordi han var jo ikke en, der var bange for at blive til grin, hvis det skulle være, og sådan et smørret grin der, det tog han så heller ikke af. Birger, du sagde lidt tidligere, at det var vigtigt for dig at vide, inden du begyndte at komme sammen med Birgit, om hun havde kaldt til at rejse ud som missionær. Men ja, du kom der uden for Bornholm. Ja, det gjorde jeg jo. Men jeg troede faktisk, at mens jeg var soldat og tiden efter, og også da vi blev gift, at det var tanken, jeg skulle rejse til, eller vi skulle, og jeg troede, det var Tanzania, det troede jeg faktisk. Vi havde nogle billeder, kan jeg huske, af tanzanianske børn på os ved, sådan, fordi det var, jeg ønskede i den grad, at evangelieskole kom ud, jeg hørte missionærerne fortælle, men jeg havde jo ikke en uddannelse, der matchede det. Og LM begyndte dengang at for første gang tale om en missionsskole. Og jeg kørte faktisk sammen med en anden, han hed Finn Henriksen, og vi kørte op og satte os hos generalsekretær Leif Rasmussen og begyndte at spørge til den skole. Og man arbejdede med det, man havde ikke noget styr på det, og det var de der år før den første missionsskole kom op at stå. Og ja, I den forstand, så troede jeg, at det var den vej, det skulle gå. Og der sker så også det, at det ved vi jo, at missionsskolen, den første projekt, man havde, det blev ikke til noget. Og jeg så det som egentlig som et tegn på, at Gud ville ikke have mig den vej. Jeg var også lidt skuffet og overvejede måske den tid, om vi så skulle rejse tilbage til Bornholm. Og jeg havde taget fejl. Jeg troede ikke på, at det var den vej, jeg skulle gå. Nå, men det var så det. Jeg vidste, at min mor, som jo døde der tidlig, hun havde selv et missionskald og kom aldrig afsted.
Hun lavede meget andet missionsarbejde. Det var hende, der startede en bibelklasse i Svanike, for eksempel. Og lavede flere ting. Missionskredsen havde hun meget med at gøre. Der, hvor man samles og beder for mission. Men hun havde bedt om, at en af hendes drenge måtte blive missionær. Det var der en, der havde fortalt mig. Og det troede jeg, jeg skulle være. Og det endte faktisk med, at den tanke opgav jeg, man kan jo også... Jeg opfattede det måske som lidt hårdmod i mit liv, at jeg kunne tænke sådan. Så... Ja, jeg ved ikke, jeg tror, vi kommer jo ikke til at rejse hjem, men det var ligesom tanken kunne godt være, nu har vi været i København, og så skulle vi også videre prøve at få noget job på Bornholm. Det gik så anderledes med det, men det er så, der begynder en ny historie nu. Altså. For mens vi var der i København, efter vi var gift også lidt før, der var vi med et kristent ungdomsarbejde. Det var faktisk begyndelsen til det, der hedder Nordvestkirken. Vi var en ungdomskreds, der samledes ude på Snogesvej. Og der havde været nogle teltmøder, og der var noget børnearbejde i det hus. Og der begyndte man at holde lørdagsmøder, ungdomsmøder om lørdagen. Det hed Søborg Ungdomskreds, og der kom vi med i det arbejde, og kom med ind i centralt i det. Vi var ikke så mange ledere, men der var kom rigtig mange mennesker. Og det der var specielt, det var også, der kom så mange værtslige unge. Der kom faktisk en... I løbet af ugen havde vi noget åbent hus fra mandag til og med fredag fra 19.30 til 22. Og der var faktisk rigtig, rigtig mange unge, værtslige unge, der kom ind. Og det var henholdsvis narkomaner, og der var rockere. Det var ligesom de to grupper, der var. Og det var ikke bare sådan, der kunne komme 30 en aften. Og så var vi nogle stykker, der satte os ned og talte med dem om Gud. Det var det, der var the point. Og vi havde bibler med og sang med dem, og de kom inviteret vi selvfølgelig også med til ungdomsmøderne. På det tidspunkt var der sådan, at grupperne, altså de rockerne, de drak. Og de andre, der kom, mange af dem, de brugte eksperimenteret med narkotika. Og altså, jeg mødte adskillige også meget påvirket af de der ting, altså også... At man kan ikke føre en fornuftig samtale med en mand i en hasrus og sådan noget. Man kan ikke huske, hvad han også har sagt. Og alle de der ting, det oplevede vi i de år. Men specielt var der nogle ting, fordi man eksperimenterede så vidt, som gjorde, at vi blev meget, meget vildrede med vores arbejde. Der kom en gruppe, kan jeg huske, som på en måde, de var 7-8, der kom vi sammen der. De kom så 14 dage efter, så kom de igen, og så spurgte jeg, hvor er din lillebror i dag? Han er død, sagde de så. Er han død? Ja. Han tog noget stof, som han ikke vidste, hvad var, og så døde han. Og så gik der igen nogle tider, så kom gruppen derned. Hvor er Benny henne, eller hvad nu de hedder, de der folk? Jamen, han er død. Og der var faktisk, det er næsten ikke det tænke på, altså, men så mange døde i de der eksperimenter, som vi blev, altså, vi var virkelig i tvivl om, hvad skal vi gøre her? Og vi mødte nogle andre kristne, unge kristne, for eksempel, det var der noget, der hed dengang, de havde også noget inde i Knarbostræde, et sted, hvor man kunne tage sig af de der folk. Og meget af det der, vi var sådan et vildrede. Hvad skal vi gøre? For vi kan godt sige til de unge, når de er her en aften, og de er interesseret i kristendom. Nå, tak for i aften. Og de har ingen sted at gå hen. Det er ingen sted. Puh, de har ingen sted at være. Og jeg kan godt sige tak for i aften, og siger de, hvor skal vi gå hen? Og mange havde et sølle liv. Og det endte faktisk med, at jeg på et tidspunkt, eller vi var sammen der en søndag eftermiddag, fortæller om det her. Hvad gør vi? Kan vi? Og hvad skal vi gøre? Og nu bliver det faktisk meget personligt, altså, men der havde vi så et bedemøde. Et langt bedemøde, hvor til begynde med måtte vi bekende synd. Det var mærkeligt, for Gud Helligånd meget sådan er. Og det er ham, der klarede det, og overviser om synd. Men der skete også det på et tidspunkt, at der kom en profeti, hvor man sagde, det havde sagt mig i dag, så kunne jeg være, at jeg var mere i tvivl, men nu, det blev sagt, og det er jo et citat fra Apostlenes Gerninger 13, udtag mig bivere til den opgave, som jeg har kaldet ham til. Og det var, på en måde var det meget voldsomt at opleve det, på den anden side, så havde Gud faktisk været der i forvejen, også igennem noget, hvor jeg læste noget om profeten Jeremias og andre steder, så jeg var klar over, du vil et eller andet Gud, jeg ved ikke, hvad du vil. Men om mandagen gik jeg ind og sagde mit arbejde op. Okay. Ja. Det var sådan søndag eftermiddag det her, men mandag gik jeg til min chef og sagde, at jeg vil gerne slutte. Og
Han blev meget chokeret, kan jeg huske. Men vi havde så en god snak om det, så sagde han, du kan bare stanse, når du vil, når det er sådan, du gerne vil nu. Og det gjorde jeg så. Det var, ja, og der begynder så en lang rejse også, hvor jeg til begynde med, der havde jeg så ikke nogen løn. Birgit havde så arbejde, og vi fik så et tilskud. Der var nogen, der gav os noget tilskud, altså, men vi var meget afhængige af Guds velsignelse, det kan jeg sige. Jeg har for eksempel skudt en gang, da jeg stadig spillede med i Horn Orkester, op og spille i Hillerød. Og vi havde en folkevogn, og jeg vidste, der ikke meget, meget benzin på, at den var slået over på reservetanken. Det var sådan en knap, man kunne gøre det. Og jeg tænkte, ja, Gud, men hvis jeg skal op og spille, så må du klare det. Og jeg kom ud og skulle hente en anden, og jeg møder et menneske, der går hen og siger til mig, et menneske, som, jeg tror, du trænger til nogle penge, og så kan jeg 50 kroner, og så kunne jeg fylde tanken op, jo. Okay. Så vi oplevede nogle af Guds velsignelse der på en stærk, stærk måde, hvor vi var meget afhængige af ham, det vil jeg sige. Men der begyndte egentlig, altså jeg blev jo ikke ansat i Luthers Mission, det er, at man er ungdomskredsen, og det ender så med, at jeg faktisk bliver ansat som ungdomssekretær i Luthers Missionsforening i København. Og ja, og sådan begyndte det missionskald, som jeg egentlig havde til Tanzania, det blev så til Nørrebro i stedet for, eller Søborg, eller Østerbro, hvor vi så boede, altså. Så det var sådan. 50 kroner dengang, det var rigtig mange penge. Ja, det kunne jeg fylde tanken op for. Det kunne jeg, nej, det ved jeg ikke, om det var 50 kroner. Jeg fik i hvert fald en pengeseddel, hvor jeg tænkte, hold op. Ja, nu, det var meningen, jeg skulle til Hillerød. Men Gud klarede det. Og jeg, altså, det var ikke sådan, at jeg kom og spurgte om det. Men vedkommende kom og gav mig pengene, altså. Jeg havde talt med Gud om det, og Gud havde talt med hende om det, og hun gav mig pengene. Altså, det er jo fantastisk, at Gud han er med i enkelthederne. Ja, og han kender behovene. Jeg synes også, det er jo dejligt, at du tog afsted med godt nok velviden, at du nåede nok ikke det op, hvis det var, at der ikke var en Gud, der greb ind. Du nåede det op, det var rigtig fint. Men hvad med Birgits missionskald, missionærkald? Jo, men det er klart, at Birgit havde nok ikke et bevidst missionskald, som jeg havde. Og det er også klart, at da det ligesom ikke blev til noget med Afrika, hvilket vi jo troede, så blev det jo altså et kald til, og jeg var så ungdomssekretær, men dengang havde man ikke så meget opdeling, så en af de første opgaver, jeg fik da jeg var ungdomssekretær, nej, jeg skal sige jo, det var så Luthers Missionsforening i København, der sendte mig på LMH, og jeg var så 5 måneder der, faktisk mens vi fik vores førstefødte Jakob. Der var jeg på LMH i dagtimerne sammen med en anden arbejdsløs. Han kørte, vi fulgte sad. Og der gik jeg så på bibelskole. Det er de 5 måneders bibelskoleundervisning, jeg har fået. Og det vil jeg sige, det var godt. Det var simpelthen godt, også personligt altså. En af de ting, som jeg tænker på tilbage med stor glæde, det var Hans Erik Nissens store entusiasme for, at vi skulle lære udenad. Det var sådan, han havde en... Det skulle man dengang. Og vi lavede nogle kartotekskort, hvor vi på den ene side skrev, hvad bibelverset var, og på den anden side skrev, hvor det stod. Jeg lærte 150 bibelafsnit eller bibelsteder udenad. Og hvor har jeg haft brug for det? Mange, mange gange. Altså, hvor man... Jamen, man ved, hvor det står. Altså, man kom et eller andet, og man sad i en samtale med et menneske, havde brug for et ord. Det kan jeg bruge. Og så, ja... Det var til stor, stor velsignelse for mig. Og mens det var vi også med i arbejdet, men det var sådan mere om aftenen. Og efter den tid, der begyndte jeg så, og så blev jeg ansat i Luthers Mission i København som ungdomssekretær. Og det var jo ude mellem de der narkomaner og de der rockere og de der folk, hvor jeg har haft kontakt til dem. Til en for ganske nylig har jeg haft kontakt til dem. Og så de ungdomsmøder, der var. Men jeg vil sige jo, en af de første opgaver, jeg fik... Det var strikkedamerne, sygdamerne inden for Nansens Gade. De kom og spurgte, vil du ikke holde bibeltime for os? Og det havde jeg sådan lige, skulle jeg synke en gang. Jo, og så holdt jeg bibeltimer hele vinteren hver 14. dag for dem. Jeg gengik Romerbrevet. Og så det fik betydning. Men det er jo fantastisk, at sådan nogle, det er jo været nogen, der var hjemmegående, måske lidt ældre også. De tænkte, sådan en ungdomssekretær, det er da lige noget for ham at holde bibeltime for os.
også, at de så behovet for at få nogle bibeltimer. Ja, altså, men det der, jeg tror, de samtidig har haft skiftende prædikanter. Men det, jeg opdagede, og det var tillægsgevinsten, jeg fik jo en flok forbedre. Yeah. Det var simpelthen, altså, de skulle jo høre, hvordan gik det så nu med det, og hvordan gik det med den, og det fortalte jeg lidt om, og nu skulle jeg så, ja, så skulle jeg næste år rejse lidt i teltmission og sådan. Og så havde jeg nogen, der bad for mig. Og jeg fik jo et meget, vi fik et tæt forhold til de der damer. Det vil jeg bare sige. Havde jeg haft dem hjemme hos os på besøg, og ja, der er mange ting at sige om det, men det var en velsignelse, og at den unge mand, han satte sig ned med damerne, og mange var pensionister. Og de sad og strikkede strømper til børn i Surinam og andre steder. Men det der med forbønden, det var noget, du fandt ud af, var en have stor betydning. Ja. Det gjorde jeg jo i den forstand, at jeg havde ikke lige tænkt det som tillægsgevinst, da jeg begyndte derinde. Men vi fik jo sådan et forhold, så hvad skal vi bede om, Biver? Og så fortalte jeg det. Og så, hvordan gik det så med det, vi bad for? Altså, det var den der tanke jo. Og ja, jeg er dybt taknemmelig for de der kvinder, og det tror jeg, det var sådan en kærlighed, og sådan en omsorg, ikke bare for mig, men også for Birgit og vores børn. Vi havde dem inviteret hjem nogle gange til juleafslutning, og jeg kan sige, der var ingen, der havde en skavanker den dag, der stansede dem. De kom alle sammen. Og både også, da vi boede ude i missionshus, som vi havde på Frederiksborg, hvor vi kom til bo en tid, der havde vi dem. Og vi havde dem så også, da vi flyttede til Rødovre, der var de også på besøg. Og blandt andet nogle af dem, ja, dem har jeg faktisk fulgt helt til graven, altså, fordi de havde virkelig brug for, at der var nogen, der hjalp dem og støttede dem. Men jeg var jo ikke sådan ansat til det, men og det stod heller ikke i min arbejdsplan, men det var bare vigtigt. Altså. Ja. Men du har så haft kontakt med dem. Holdt du bibeltimer kun en enkelt vinter, eller blev du ved med at holde noget for dem? Og hvor er vi hen sådan årstalsmæssigt? Altså, jeg blev ikke ved med at holde bibeltimer for dem, men det er vel, jeg tror, jeg har holdt 2-3 år der, om hver vinter, og har været derinde mange gange siden, altså, men det, så fik jeg jo, jeg fik også andre opgaver i Luthers Mission, hvor jeg skulle rejse meget, og derfor så var det ikke bare sådan lige kommet hver 14. dag. Men jo, jeg har holdt i flere semester, men seneste det blev det bare sådan, en eller to gange på en semester, jeg kunne komme derinde og være sammen med dem. Og det vil jo også sige, det var jo mennesker, som var ældre mennesker, og der var en udskiftning også der. Altså folk, de døde jo. Og ja, men jeg har mødt nogle ting der, altså, som har holdt op, og hvor har det været velsignet godt. Jeg husker, det skal jeg lige fortælle dig, jeg husker en, hun hed faktisk Hedvig. Hun havde fået en hjerneblødning, og sad på et plejehjem inde i København, og var hun var meget, meget dårlig til at tale, og det blev værre og værre. Og en af de sidste gange, jeg var inde og besøge hende, der havde jeg så Karina med, vores datter. Hun har været en lille pige der, og jeg tænkte, det kunne nok gå. Det er Karina, tror jeg også. Det gik. Men så sidder jeg og snakker med hende, men hun var så dårlig til at tale efterhånden, så jeg gættede på, hvad hun sagde, og så fortsatte jeg samtalen derfra. Og jeg har nok gættet forkert mange gange, men det var sådan en samtale foregik. Og så siger hun på et tidspunkt, og hun bliver ved med at sige det samme, og jeg ikke kan forstå. Og så siger jeg til hende, okay, Hedvig, nu tager vi et ord ad gangen. Nu siger du det ord, indtil jeg har gættet, hvad du siger. Og når du så, jeg har gættet, så tager vi det næste ord. Altså, så får vi en sætning ud af det. Hun siger så, jeg har drømt, at Jesus kom igen, og jeg kom med. Og jeg sad der, og så tænkte jeg, hold op, hvad er det, der betyder noget her i livet? Og jeg tænker på sådan et menneske, der sad der i stor armod, og hun kunne ikke, altså havde en fornemmelse for tiden, man kunne komme, og så kunne man gå med og sagde, men tak, hvor du kom. Altså, der var ingen, hun kunne slet ikke. Men det der, det var et kærtegn for Jesus, det hende. Det var, og jeg tror, Karina hørte det, i hvert fald har vi snakket om det, og det var en, ja, jeg har brugt det faktisk nogle gange, når jeg har prædiket. For jeg siger, hvad er det, der betyder noget her i livet? Hvad er det, der betyder noget, når der kommer et stykke? Altså, at hun har drømt, at Jesus kommer igen. Og hun kom med. Ja. Hvor var det godt, at I kun tog et ord ad gangen? Ja.
Fordi nogle gange kan vi godt være lidt hurtige til at lige gå lidt for langt. Var det de der kvinder, mødtes de ind i Nansensgade? Ja, de mødtes i kælderen i Nansensgade. Og det var, jeg husker ikke, hvad for en dag det var, men så mødtes man der kl. 1, og så til kl. 1 eller andet 4-5 eller sådan noget vel, med bibelsime og så kaffe. Og når det var hver 14. dag, så var der så strikkede de altså den mellemliggende uge der, så ja. Og det var altså så kan man sige noget, måske noget af basis af Nansensgade arbejde, det er jo de kvinder, der var rigtig trofaste i forbøn. Det tror jeg, man kan sige. Altså det er jo sådan, så det er ikke altid det, man tænker og ser med øjnene, der har betydning, men det her, at de beder for tingene, beder for prædikanterne, beder for Guds rige, beder for missionærerne, ja, og beder for ungdomssekretæren. det er der kampen er. Og jeg synes, altså jeg har samtidig tænkt på det, når vi har siddet og lavet arbejdsbeskrivelser. Altså, der må være plads til også at springe helt udenom det, der stod for ungdomssekretæren. Han skulle ikke holde bibeltimen for de gamle damer. Det skulle han ikke. Nej, det ved jeg ikke. Der var ingen, der sagde til mig jo. Jeg spurgte heller ikke noget om det. Jeg gjorde det bare. Ja, den strikkeklub der, den har jeg faktisk aldrig hørt om. Så det var spændende at høre om, ja. Altså, I boede på Frederiksborgvej, og der var du ungdomssekretær, men du gik jo over til at få et andet arbejde. Ja, altså, det der sker i forbindelse med, for der var en tid, hvor jeg blev kaldt bimissionær. Men det tror jeg ikke, det var nogen bestyrelse, der havde taget stilling til. Men det var noget, man synes, jeg bare skulle være. Og det var der, fordi det blev jo til nogle andre mere opgaver, også ved siden af det der med de unge, der kom på besøg, og de åbent hus og lørdagsmøderne. Altså, vi prøvede at komme i gang med det ungdomsarbejde andre steder i byen. Og vi prøvede at lave nogle fremstød. Vi lavede noget fremstød for børnearbejdet. Og så begyndte jeg jo at prædike en del steder rundt omkring i København. Og derfor så kaldte man mig bymissionær. Jeg tror helt til begynden med, da jeg var ungdomssekretær, så hang det sammen med, at Landsforeningen Luthers Mission havde en anden bymissionær. Og vi var samtidig, vi boede heller ikke så langt fra hinanden. Det var en anden, Biver Pedersen. Han var bymissionær og boede i Skovgårdsgade, og vi boede i Jens Julesgade. Det var sådan et 500 meter eller Ingolf Henners nu storebror, som nu bor på Bornholm. Jeg tror, det var faktisk ham, der var også til, at jeg blev kaldt Biver Daniel. Fordi der var sådan en stor forveksling mellem to, Biver Pedersen og Petersen. Og så spurgte han, om jeg ikke havde et mellemnavn. Og så begyndte man at kalde mig Biver Daniel. Og det var der, det begyndte. Men jeg var ungdomssekretær, det begyndte med, og så rejste han til Aarhus, og så blev jeg bymissionær. Og det tror jeg ingen, det står jeg kan ikke finde det i en protokol, tror jeg. Men det var helt fint for mig. Altså, det gjorde ikke noget for mig, hvad jeg hed. Men da vi så havde boet på Frederiksborg, der fik jeg et kald fra Landsforeningen til at gå ind i ungdomsarbejdet på landsplan. Sammen med Claus Munk, og vi blev så ungdomssekretær på landsplan og rejste rundt på lejre og besøgte ungdomskredse. Og det var jeg så en årrække der, altså. Så på den måde begyndte der noget andet nyt, og vi måtte flytte fra Frederiksborg, for det sagde man til mig. Det sagde man til os, altså, det der med, at I står midt i en masse arbejde, der bruger al jeres tid på. Så skal du ikke bare få en ny titel. Nu skal du være sgu flytte derfra. Og det gjorde vi så, og flyttede til Christiansdal i Rødovre. Så det var sådan, det var. Men det gav jo da i hvert fald nogle store udfordringer på hjemmefronten, at du skulle til at rejse land og rige rundt. Ja, det er helt klart. Der måtte Birgit, der blev trukket mange veksler på Birgits side, og jeg har faktisk rejst rigtig, rigtig meget i mange år. Og altså, jeg blev ansat som ungdomssekretær med tanke på administrativt at skulle tage mig af, hvad der var. Og det gjorde jeg gerne, men det har aldrig ligget svært for mig at tage mig af sådan nogle ting. Så der blev også meget tid til at rejse. Nogle år senere kan jeg huske, jeg regnede ud af, jeg havde som fast rytme, at jeg var en uge væk hver måned, plus afskillige weekender. Så det er mærkeligt at tænke på, fordi det tror jeg så, Gud har været god, fordi Birgit har taget sig af børnene, men
de har ikke oplevet det, som jeg et savn, jeg var langt væk altid. Vi har spurgt dem, og de har ikke, altså, ja, altså jeg savnede dem, og de har sikkert også savnet, at jeg ikke var der, men, vi Gud har velsignet os også på den måde, altså. Det synes jeg virkelig, så ja. Men på det tidspunkt, hvor I flyttede til Kristiansdal, det var så i 78, der er børn også ved at være lidt store. Ja, altså det er det der. Jakob er 7 år, og Karina er 5. Så, ja, men jeg er ikke helt sikker på det der. Jeg har ikke regnestykket her i hovedet, men det er den alder der, altså, hvor i hvert fald Jakob var, han gik i skole, og Karina gik i børnehave, eller skulle gerne overflytte den børnehave i Rødovre, kan jeg huske. Det havde vi lidt problemer med. Men altså, det var i de der år, men efter der, og specielt, da der var gået nogle år, hvor jeg havde været sekretær og begyndte at arbejde på en anden måde, der var jeg faktisk meget væk, altså virkelig meget væk. Så jeg kan huske, men det da jeg blev 40 år, og det bliver jeg midt om sommeren, der havde vi så inviteret gæster på min fødselsdag. Og så sagde vi til andre, når det var gået, og det var helt fint, så skulle vi måske prøve at holde en fest eller et eller andet, invitere dem, som var på sommerferie, så vi kunne markere fødselsdagen. Og der opdagede jeg jo, altså, når vi begyndte at kigge i kalenderen, at det kunne blive, at der kunne måske blive noget lige omkring efterårsferien, men ellers så skulle det blive sidste søndag for jul, ellers var jeg afsted. Og der lærte jeg nogle ting om at også få skrevet det der bogstav F på nogle dage, hvor jeg holdt fri. Det var simpelthen nødt til det. Men det gik jo også, og ja, jeg tror da også, at Gud har velsignet det, men det, der var mange opgaver, der var mange ting, der skulle gøres, der var mange, der gerne ville tale med mig, og der var mange, der gerne ville også, at jeg skulle besøge dem, og sådan. Så der var mange ting der, altså. Det vil jeg bare sige. Spændende år. Når du rejste rundt i landet, var det så til bibeldage, eller var det, hvad hedder det, missionsuger, eller var det på lejre, eller hvad var det? Jamen det var jo hele, altså det var på lejre, og det var enkeltmøder i ungdomsforeninger. Og dengang, der fik man også, ja, det var lidt mærkeligt, for da jeg begyndte at være ungdomssekretær, så sagde de, du skal ikke besøge bestyrelser. Men efterhånden blev det mere og mere, fordi der var behov for det. Altså man simpelthen administration der, den gjorde det, at jeg havde mange møder med bestyrelser, men der i ungdomssekretærtiden, der var der besøg og forkyndelse, og det var lejre, og det var møderækker, ja, meget sådan nogle ting, altså, som, hvor jeg var afsted og forkyndte Guds ord. Så det var meget, altså jeg kan huske også der, de år, der var mange nytårslejre, havde vi i Luthersk Mission, og jeg husker, at vi på et tidspunkt lavede en restriktion, vi sagde, at det kan kun være hvert andet år. Fordi vi havde, jamen, når man skulle afsted på nytårslejr efter julen, så var der så meget forberedelse, og så var der, altså, julen forsvandt også. Men det blev så det, og nu er det jo, altså, man har vel ikke så mange nytårslejr mere, sådan noget, men der var rigtig mange der. Vi har haft nogle mange, mange gode oplevelser på de lejre der, det vil jeg sige. Hvorfor måtte du ikke besøge bestyrelser? Jamen, det synes man ikke, det var nødvendigt, altså. Det var landsforeningen, der sagde, det skal du ikke. Du skal ikke besøge bestyrelser, du skal holde møder. Du skal ud og møde de unge. Og det var jeg helt med på. Altså, jeg vil gerne møde de unge, og gerne få kønne for dem. Og så blev det efterhånden, altså, fordi der var nogle ting, der gik lidt skævt, og du ved, man kunne holde en hel aften sammen, uden at få bestemt noget som helst. Så jeg måtte lære nogen at lave en dagsorden, og lære nogen at lave et referat, hvad man har besluttet. Det var sådan nogle ting, jeg gik ind i. Og, ja. Og jeg begyndte vel allerede også i den tid med noget, som... Ja, men der var nogle steder, hvor der kunne være lidt ballade i luften, og så spurgte man, om jeg ikke kunne tage det hen og snakke med dem. Og det gjorde jeg faktisk også, altså rigtig, rigtig meget. Men det blev først måske også nogle år senere, så det... Ja. Men det er da lidt interessant, at altså, den lokale afdeling har så ikke taget sig af, at der kunne være noget
behov for oplæring af en ungdomsbestyrelse. Nej, men der tror jeg, man skal prøve at se, hvordan... Der skete en udvikling jo, for da jeg var ung, så var der en ungdomsformand, og han var sådan 7-8-10 år ældre end os. Og der var også nogle ungdomsledere samtidig. Og de kom og var med til ungdomsmøderne. Og efterhånden så overtog de unge mere og mere bestyrelsen. Og det skete vel noget i de der år, altså, hvor man pludselig så gik man i anden G, så var man formand for en bestyrelse, eller formand for en ungdomsforening med 20 mennesker. Og det er jo fint, helt fint, at det kan gå, og man kan holde linjen og alt det der. Men der, det er nogen, der bare ikke lige ser, hvordan mønstret er inde bagved, og hvordan strukturen er. Og det var dem, jeg kom ud til. Og jeg kunne ikke lave om på det der, for jeg synes, det var en kanon idé, det jeg selv havde oplevet med ham, vognmanden, der var de der år ældre end os. Han var også ungdomsformand. Vi kunne diskutere med ham og lægge arme med ham om åndelige ting, men det var bare godt. Det var en rigtig god oplevelse her. Altså. Det er jo forsvundet mange steder, og jeg kan blive lidt ængstelig for, om man samtidig får truffet nogle beslutninger, hvor man mangler den erfaringstyngde, som skal være til for at træffe en ordentlig beslutning. Det kan jeg, det vil jeg sige. Bjørn, du havde så en lang periode med at være landsungdomssekretær, men det blev du jo ikke ved med. Nej, landsforeningen og ledelsen, landsstyrelsen, spurgte eller kaldte mig faktisk til at være og blive noget, der hed landssekretær. Og det var jo så at komme altså, i mere og arbejde mellem de ældre LM-venner. Og det var vel nok, altså jeg tror, man gerne, meget gerne ville sætte mere fokus, ja det ved jeg, man ville meget gerne sætte fokus mere på mission i hverdagen og de der ting. Og det blev så en af mine hovedopgaver at prøve at få det talt ind i luthersk mission, og det arbejdede jeg faktisk med en del år. Men samtidig med, så betød det også, at jeg blev landssekretær, at jeg fik noget ansvar for noget planlægning. Og jeg kom til at sidde med ved landsstyrelsens møder, og det voksede, mit arbejde, det voksede nok, hvis jeg skal tage de store linjer frem, mere og mere over i den retning. Altså, hvor jeg synes, det var så skægt eller spændende at lave dagsordner og få lavet referater. Nogle frygter det der jo, men jeg synes, hold da op, det kan jeg godt lide at få styr på og orden på og sådan noget. Og det kom jeg til at arbejde rigtig, rigtig meget med i de nærmeste år som landssekretær. Og hvor jeg kom jo til at arbejde sammen med dengang generalsekretær Leif Rasmussen og senere Jens Ole Christensen. Og jeg var... Der har været meget, meget taknemmelig for de der opgaver. Og det blev så opgaver, og igen, med, det stod nu heller ikke min arbejdsbeskrivelse, men jeg holdt en del møder faktisk, det gjorde jeg. Men det talte ikke rigtig mindre, der var arbejdstid. Nej, det gjorde det jo også, fordi jeg havde kun 24 timer i døgnet, så jeg kunne ikke mere alligevel. Men så blev det noget med personaleansvar og arbejdsbeskrivelser, og det blev mange, mange af de der ting, som... ja, og igen mange samtaler med mennesker, og det blev, jeg ved ikke, det kan jeg vel også nævne, at der var mange konfliktsituationer, hvor jeg kom ind i, det vil jeg bare sige, men det og mennesker var kommet uoverens, og jeg blev sagt, det kan du ikke prøve og så tage ud og tale med dem og så videre. Altså, det var sådan nogle mange sådan opgaver. Og så det var ikke bare at sidde og skrive på, og dengang havde vi så ikke en PC, at vi skrev på en elektrisk skrivemaskine. Det var sandelig også mange andre ting, der skulle gøres. Altså. Og ikke mindst planlægninger af større møder og sådan noget. Det synes jeg, det er så spændende. Og det havde jeg rigtig meget at gøre med. LM's landsmøder for eksempel, og rådsmøder, hvor vi sendte et bilag ud på vel 40-50 sider, som man skulle læse i forvejen. Og ja, sådan nogle ting, det var jo den tid, altså. Og det var spændende, altså. Det vil jeg bare sige. Det synes jeg. Jeg trives virkelig. Jeg har været så taknemmelig til Gud for det arbejde, jeg har haft. Altså. Det vil jeg bare sige. Altså, når du nu havde så meget skrivearbejde, havde du en sekretær, der kunne hjælpe dig med at sende alle de her ting ud? Ja, det brugte jeg jo folkene hende på sekretariatet til. Altså, jeg har faktisk praktiseret at sidde på Bornholm
via telefon og diktere et eller andet styrreferat, som vedkommende skrev ned, mens jeg dikterede. Altså, var der Leif Rasmussen, der godkendte det jo. Altså, jeg var bare hans sekretær der, for det var det ham, der var LM-sekretæren. Og, men det har jeg på, og de der, nogle af de der folk, som sad i kontoret, de var simpelthen mere skarpe. Også fanget alle mine stavefejl og kommefejl og alt det der. Og jeg synes, de har været meget, meget, jeg har været meget taknemmelig for os, det samarbejde. Altså, for der var jo meget, der skulle sendes ud. Noget gjorde jeg, fordi jeg havde i mange år et hjemmekontor, og det var jeg glad for. Også fordi jeg sparede en transport en time hver vej. Og det havde jeg simpelthen ikke haft til at se i min kalender. Altså, fordi det var om morgenen, så på arbejde, og så sad jeg der til, at vi skulle spise aftensmad, og så afsted om aftenen ofte. Så det, ja. Det har været en travl arbejdsdag. Vi vil nu slutte tredje afsnit af Bjørn Daniels Petersens livshistorie.